ham i graven, bare fordi vi ikke kan se det. Så længe de døde ikke er i vejen, er der ingen grund til hastværk. De kan jo ikke dø en gang til. Kuldeperioderne om vinteren er vel særlig gunstige i den henseende. De hjemløse, der fryser ihjel på bænke og i porte, selvmordere, der hopper ud fra høje bygninger og broer, ældre kvinder, der falder i trappeopgange, omkomne, der sidder fast i bilvrag, den unge fyr, der halvdrukken falder i havet efter en aften i byen, det lille pigebarn, der havner under hjulet på en bus. Hvorfor dette hastværk med at få dem skjult? Anstændighed? Hvad ville være mere anstændigt, end at pigens mor og far fik lov til at se hende der en time eller to senere, liggende i sneen ved siden af ulykkestedet, med det knuste hoved og resten af kroppen til åbent skue, det blodstænkede hår og den rene dynejakke. Åbent mod verden, uden hemmeligheder. Sådan ville hun ligge. Men selv den ene time i sneen er utænkelig. En by, der ikke holder sine døde ud af syne, hvor man kan se dem ligge i gader og stræder, i parken og på parkeringspladser, er ikke nogen by, men et helvede. At dette helvede afspejler vores livsvilkår på en mere realistisk og dybest set mere sand måde, spiller ingen rolle. Vi ved, at det er sådan, men vil ikke se det. Deraf er den kollektive fortrængning, som hengemningen af de døde er et udtryk for. Nøjagtigt hvad der fortrænges, er derimod ikke lige så let at forklare. Døden i sig selv kan det ikke være. Dertil er dens nærvær i samfundet alt for stor. Hvor mange døde der nævnes i aviserne eller vises i nyhederne per dag, varierer lidt af forholdene, men fra det ene år til det andet er antallet formodentlig nogenlunde konstant, og siden det er spredt ud over så mange kanaler, så godt som umuligt at undslippe. Den død virker imidlertid ikke så truende. Tværtimod er det noget, vi gerne vil have, og noget, vi gerne betaler for at se. Tæller man også de ufattelige mængder af død, som fiktionen producerer med, bliver systemet, der holder de døde ude af syne, endnu vanskeligere at forstå. Hvis ikke døden som fænomen skræmmer os, hvorfor så dette ubehag over for de døde kroppe? Det må enten betyde, at der findes to slags død, eller at der findes en modsætning mellem vores forestilling om døden og døden, som den egentlig arter sig, hvilket i grunden kommer ud på ét. Det væsentlige i denne sammenhæng er, at vores forestilling om døden hænger så stærkt sammen med bevidstheden, at vi ikke alene bliver rystet, når vi ser virkeligheden afvige fra den, men også forsøger at skjule den med alle midler. Ikke som resultat af en bevidst overvejelse af nogen art, som tilfældet har været med riterne, for eksempel begravelsen, hvis indhold og mening i vores tid er til forhandling, og således er blevet flyttet fra det irrationelle sfære til det rationelles, det kollektives til det individuelles. Nej, måden vi trækker de døde væk på, har aldrig været til diskussion. Det har altid bare været noget, vi har gjort ud fra en nødvendighed, ingen kan begrunde, men alle kender. Dør din far ude på græsplænen en forblæst efterårssøndag, bærer du ham ind, hvis du kan, og hvis du ikke kan, dækker du ham i det mindste til med et tæppe. Men den impuls er ikke den eneste, vi har i forhold til de døde. Lige så påfaldende som at alle lig skjules, er det faktum, at de altid fragtes ned på niveau med jorden så hurtigt som muligt. Det er nærmest utænkeligt, at et hospital skulle anlægge obduktionsstuer og ligerum i bygningens øverste etager. De døde opbevarer man så tæt på jorden som muligt. Og det samme princip kan overføres til bureaukrater, der håndterer dem. Et forsikringsselskab kan godt have kontor på 8. etage, men ikke en bedemand. Alle bedemænd har kontorer så tæt på gadeplan som muligt. Hvad det skyldes, er ikke så nemt at forklare. Man kunne være fristet til at tro, at det stammede fra en gammel konvention, der oprindeligt havde en praktisk funktion. For eksempel, at kælderen var kold og dermed bedst egnet til at opbevare ligene i, og at det princip er blevet bevaret helt frem til vor tid med køleskaber og fryserum. Havde det ikke været, fordi tanken om at fragte de døde opad i bygningerne faktisk virker naturstridig, som om højt og død gensidigt